Og velkommen til den her lille video. Det er lang tid siden, jeg har lagt en video op. Men jeg har haft så travlt og så mange ting at se til, og jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle lave det om. Så nu kommer der en lille video. Det er mest bare en snakkevideo. Der kommer ikke til at ske så meget, men i dag, der har jeg været ude og male på glas. Og så var jeg ligesom ude og hente noget keramik, mig og min søster, vi ligesom havde lavet. Altså min mor, hun havde også lavet en vase, men den var ligesom væltet ind i en anden, og ligesom havde fået noget maling for den på sig. Så hun laver en anden dag. Og jeg tænker lige, I får lov til at se, hvordan det der keramik er endt. Her der er tingene. De er ikke pakket op. Det er lidt svært. Det her det er lidt ting, jeg har lavet. Og de her to ting, de hører sammen. Jeg slukker lige kameraet og pakker det lige op, for det er altså lidt svært. Sådan, det er den her ting. Sådan med det her låg. Rigtig fint. Og så jeg synes, den er mega flot, ikke? Like den her video, hvis I synes, min var pænest. Og subscribe, hvis I synes, at min søsters var pænest. Så gør lige det. Så gå lige ned og abonner for min søsters, og like for min. I kan jo selvfølgelig også gøre begge ting, hvis I ikke kan bestemme jer, eller bare gøre det for at være søde. Jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige. Så, haha.